Jeg brugte DVD-profiler, trykkede comedies, og så fandt en film. Det blev til The Big Kahuna. En, jeg har haft enormt lang tid, og tror kun, jeg gav 5 kroner for den måske, på et tidspunkt. Hvorfor den står listet som comedy deri, det fatter jeg ikke noget af, fordi det er ikke en comedyfilm. Det er en dybt seriøs film, synes jeg i hvert fald. Jeg griner ikke ret meget, men den er god, den er rigtig god. Jeg ved ikke, coveret lyver jo helt. Ude fra coveret, så virker det jo som sådan en sådan stor, sjov film. Men det er det ikke. Det er en meget, meget lille film. Der er kun 3 skuespillere med. Det hele foregår på et hotelrum en aften, hvor der er de 2 garvede sælgere, Kevin Spacey og Danny DeVito, som skal oplære den nye i kunsten at sælge ting. Og de skal jo så holde en sådan en repræsentationsfest for det olie, de sælger, jeg tror det er olie. Og så de kan få den her Big Kahuna, den store kontrakt i hus. Og de holder den fest, den ser man ikke. Det er jo nok for, at man ser meget lidt fra den, ikke ret meget. Og efter festen, så de mødte jo egentlig ikke ham manden der, og det var da ikke så godt. Men det viste sig så, at det gjorde ham den unge. Og han havde fået hans business card, og han skulle til noget afterparty nu. Så sender de ham afsted for at score den her store kontrakt. Men det viser sig jo så, at den unge, han er meget religiøs, og de 2 andre, de er overhovedet ikke religiøse. Det at være sælger er nærmest deres religion, det er at lave den næste store handel af deres, et og alt, det er deres religion. Så især Kevin Spacey, og så ham den nye, jeg kan ikke huske hans navn, hvad hedder han? Det står der ikke. Det er også ligegyldigt. Har mange store scener. Det er en film, der er, båret frem af dialogen, og dialogen er rigtig god. Filmen er i og for sig også rigtig god. Den er overset, for de har aldrig rigtig hørt om den. Og det forstår jeg ikke, fordi det er en rigtig god film med et rigtig godt budskab. Altså, hvad er vigtigst? Religion eller kapitalisme? Kan det forenes? Er mennesker ens? Og ting i den stil. Det er virkelig et personstudie. Jeg synes det er en rigtig god film. Underligt, at jeg ikke har hørt om den før, eller set den. Men det er en, jeg godt vil anbefale. Men det er klart, der er problemet i den. Blandt andet, at den er så lille, og der er ikke rigtig mere med end de 3. Især Danny DeVito er ikke super god deri. Men Kevin Spacey, han brænder igennem. Han har mange store taler, og de er virkelig gode. Den er også en lille smule lang til materialet, den arbejder med, og det er sjovt, ikke også? Fordi når en film på 89 minutter føles lang, så er det altså ikke helt godt. Men hvis man ser bort fra de få problemer, der er, så er det en god film, en overset film, som jeg gerne vil anbefale. 3,5 af 5 til filmen. Billedet. Ja, så er vi der igen, ikke? Den er godt nok i widescreen. Det er altid godt. Det er jeg glad for. Men den er non-amorific, og det er noget lort. Jeg ved ikke, hvornår DVD'en er fra. Jeg har en idé om, den nok er rimelig gammel. Men det er bare ikke i orden at udgive non-amorific DVD'er. Billedsiden er, udover det, så er den også bare virkelig grim at se på det. Og det er sjovt, fordi det er jo en forholdsvis ny film fra 2001, tror jeg. Så det er underligt, at den ser så grim ud. Den kunne lige så godt have været fra 80'erne på sådan en gammel slidt VHS, der er overspillet. Så det er lidt skidt, at der ikke er gjort mere ud af billedet. Så 1,5 af 5 til billedet. Lyden. Der er godt nok Dolby 5.1 på, men den er jo dialogdreven. Der er godt nok lige et par enkelt festscener, hvor der er lidt baggrundsmusik. Der virker
surround-situationen rimelig. Men det er en film, der er båret frem af dialog. Men den står så også forholdsvis godt. Så der er ikke de store problemer på lydsiden. Men det bliver jo heller aldrig sådan super glamourøst. Så 3 af 5 der er ekstra materiale, men der er ingenting. Jeg tror faktisk ikke engang, der er en menu. Nu bliver jeg lidt i tvivl. Den starter i hvert fald direkte på filmen, så muligvis der er en menu, hvis man trykker på menuknappen. Vil jeg anbefale den? Det vil jeg godt, for jeg synes, det er en god film, og jeg synes, det er en overset film. Især fans af Kevin Spacey, der måske ikke lige har set den, bør klart finde den. For det er en virkelig god film. Men også bare folk, der kan lide film med religiøse temaer, som jeg selv kan, bør se den. Jeg ved ikke, om der findes bedre udgivelser, men kan man finde den her? Jeg er ret sikker på, at jeg fandt den til en 5'er i en Føtex engang, sådan en kæmpe rodebunk. Altså det er klart, kan man finde den til den pris, så bør man jo købe den. Der kan jeg jo ikke rigtig nogen tvivl. Men jeg kan også godt give lidt mere, men man skal passe på med at give for meget, for det er ikke en særlig god udgivelse.